Jamen goddag, og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke et spil Memo Plus ud. Det er et klassisk Memory-spil. Den her variant, det er med fine hverdagstegninger. Så lad os få æsken åbnet, og jamen, som I kan se, så er det nogle fine tegninger, der er til at forstå og til at lære. For selv de mindste i familien. Der er alt i alt 60 brækker, så der er sådan set nok at tage. Så derudover, så er der et regelhæfte, så du ikke alene kan spille Memory, men også kan spille en række andre varianter. Og det er faktisk sjovere, end det lyder. Det var det. Værsgo.